Jeg hedder Michelle, jeg går på sygeskolen Nardin Jasnes, og jeg har lavet en GeoKids-maske. Det er flot, Gustav. Det er da ikke endnu. Skal det ikke være med? Jeg kan også have det med. Det er ikke fandme meget. Det er så stærkt. Ej, der sidder jeg faktisk min svar. Ja, så er det den her, det er fisken, der trækker sådan der. Og det er... Yes! Nu får vi så. Kan man bort en derude? Ja, kan man bort ikke derude?